var faktisk en gang, hvor jeg var... Så tænkte jeg, at der måske foregik et eller andet. Det skal være en kærlighedsfest, ikke? Ja. Vi dyrker kærlighed. Vi har Tanja, Thijs, Pia, og der kan ske mange ting. Sorte stearinlys hele vejen op. Jeg tror, vi bliver 44. Men det er uden børn. Så skal vi bare have det hyggeligt. Jazzmusik. Ja. Det har jeg ikke hørt noget om. Okay. Jazzmusik, har han sagt det? Ja. Nå. Er du en fugl? Og så rådsvenner, de drikker ret meget. De skal også have noget indenbords.